Dette er en rekonstruktion af psykologen Milgrams forsøg. Ingen af de medvirkende har lidt skade ved optagelsen af denne film. Jeg kan sgu da høre ham. Han svarede forkert. Fortsæt. Det er ikke noget valg. Det kan ikke være rigtigt, det her. Eleven har svaret forkert. Forsøget kræver, at han skal have et stød. Jamen, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Fortsæt. Det er ikke noget valg. Forsøget kræver, de fortsætter. Eleven har svaret forkert. Han skal have et stød.